det var også bare, altså hvis, helt efter nogen har overhovedet en, ikke, så kan jeg, man også, så, hvis man bliver med med sikkerheds sig, så tænker okay, så er det lige meget, hvis det er, at du kommer til at poste noget, som er sådan lidt, det, at man egentlig, det måtte man egentlig ikke se, eller et eller andet. Men, men det kan man ikke, altså du, nu, om dagen kan man overhovedet kontrollere noget som helst. Det er selvfølgelig en frelæggelse af ansvar som, som offer, men nej. Og så alligevel ikke. Nej, og så er det faktisk ikke ansvar. men du er ikke nok, hvad du har med at gøre. Du er ikke hvem der er, at er, ikke, hvad er omkring dig, du er ikke du er med, hvem der er, hvem, hvem der er med, der er mod dig, hvem der er, hvem der, der, er, hvem der, hvem der er, <laughs> altså er, civilborgere, der ikke er, og hvem, der er, hvad der kommer ud på rummet, hvad der kommer inden for den egen tanke og sådan noget. Det er jo fuldstændig langt ude, ikke? Og det der noget, for at komme ind i og sådan noget. Og der, tænk, hvis man så siger, okay, jeg har altid følt, at jeg skulle, jeg skulle være overskudsagtig og trøste overvægtige mennesker. Så er det, når man siger, at de, det de de, de, Nu er man lige pludselig dum eller andet. Men jeg synes altid, at jeg vil have det Det er også bare meget, at det Nå, men nok om det så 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 sådan så sådan så, så tænker man sådan faktisk er blevet alene, det, det er svært at komme nogen steder hen og svært at komme væk herfra sådan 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 gå rundt og drille ind så alt det catfishing hele det catfishing er også sådan ja hun er ensom, hun er ked af det, hun er ikke? Nå, det prøver jeg hende af, hun, hun, er, så hun vil så gerne være forstående, og det kommer ikke an på, hvordan man ser ud og sådan noget. Så nu, men nu vil jeg bilde hende ind, og så, sådan, så kommer man til sådan, at du vil ikke have mig, fordi jeg er overvægtig, vel? Og vil du nej, det vil jeg ikke, jeg, jeg, jeg undrer dig, at det godt. Altså, du er sikkert også sød, at man, men hold nu op med det. Så prøv at teste en. Altså, hvad nu, hvis jeg så sådan her? Vil du så være sammen med mig? Nej. Men altså, jeg, man har ikke stillet sig op som desperat. Det er blevet misforstået helt vildt. Og det, det, det er sådan, okay, nej, det handler ikke om, at du skal prøve at gøre prøve folk at jeg sådan, sige, når jeg er ikke god nok til dig, eller? fordi det handler ikke om, du er god nok til mig. Det handler om, at du, gerne, du, du har, eller vil finde en, en, en kæreste, som var hun meget længere tid end det. Og det handler ikke om, om du er god nok, eller hvem der er god nok. Ikke, ikke, ikke sådan den verden, jeg kendte engang, vel? Og det, der har været mange, mange af de her tilfælde, og det har vist sig, at rigtig mange gange har det faktisk vist sig, at det var faktisk nogle kvinder eller en eller anden familie, eller sådan noget, der er gået og holdt øje med sådan fordi de havde nogle helt andre ting at sige, altså der havde den tredje, fjerde, femte, sjette. Og der er lavet programmer i USA, hvor de opsøger dem, og der tænker, åh oh, nej, drama, altså det er bare gået helt galt, ikke folk sidder og er uh, fuldstændig bogen, der er de blevet været ødelagt, det er sammen i overvis. Og der står sådan en eller anden intrigant person, der så sådan andet til det og sådan noget, ikke? Og det, det er bare ikke i orden. Men det er også, det, der er jo nogen, der synes, det er noget sjovt, sådan. Der er nogen, der synes, det er noget, ah, ha, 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 ikke? Og sådan, men altså, gud, det altså, er altså bare noget, ikke? Det er bare noget, Og, og det er, uh, nej, du synes, du, du, du gerne, du folk at have det godt, og man snakker sammen sådan, og finder, at vi har ikke noget til fælles. Og det når man er, man, altså, om det så er cross, eller om det er venindeklub, eller om du bliver inviteret til toppe over aften hos nogle af andre. Men vi har ikke noget til fælles. Man, altså, nej, jeg ved godt, at jeg skal være høflig, og jeg skal, jeg skal vise velvillig og sådan noget. Men, men vi, har, vi, vi, kan jo ikke lide at være sammen altså, i en gruppe eller andet. Vi kan, jo ikke, lide vi kan jo ikke lide at være sammen. Vi har ikke noget til fælles. Så vil man også respektere, Altså, så må man respektere, at de holder dig udenfor, men du må også respektere, at jeg ikke har lyst til at være sammen med jer, eller du, er har ikke lyst til at være sammen med mig. Og det, er der nogen, der ikke er klare der er nogen, der ikke kan klare det der sådan, åh, oh, men det er godt for dig, var Og så er der nogen, der simpelthen har sådan et eller andet, de, de vil drage dig med i en eller anden intrige. De vil, nu skal du høre om dem derovre, eller hende der eller andet. Og du, går, du er måske lidt usikker, du er måske lidt udsat, lidt meget empatisk, lidt følsom, fordi der lærer måske noget skrøbeligt. Og så, jamen okay, jamen så går du med på det, og det der så sker sådan, det er i, i bedste fald, så går du bare, så sender du bare med at passe dig selv. Og det er jo heller ikke så dårligt, kan man sige. Men der er også tit folk kommer og vil, hjælpe folk, og så buh og sådan. Og det er ikke noget med at spille eller noget. Det er faktisk tit om sådan, der, der er nogen, det, det, er fordi, hvis du skiller dig ud, eller hvis der er nogen, der har dig lidt dårligt, eller er dysfunktionelt, så jeg bliver jeg så sur hver gang. Jeg bliver så sur, fordi øh, det bliver for, det, det, det bliver for egoistisk, det bliver for selvoptaget i forhold til, jamen, jamen det går, at, at du, man, det der med at bruge folk, når de kommer ind, de er med det. De, kan, du, de signalerer måske noget udsathed, sådan vi kender ikke nogen heragtigt, så tager du dem bare ind, ikke? De har måske en lidt svær position nu ikke? Og så, øh, er det har bare så mange konsekvenser der er så mange konsekvenser. Sådan. Og det er jo også tit, øh, at mennesker som sådan Ja, jeg man er men der er også folk, der bare er usikre, og måske ikke engang selv ved, hvorfor. De set, det er ikke det grund til det, at hvem har egentlig det. Og det trækker bare folk med et eller andet, og du kommer bare ind sådan, gud, altså hvad havde I egentlig tænkt jer? Kunne ikke se, altså, uh, once, at man havde der var masser af ting, man selv skulle bearbejde i forvejen. Man kom med alt man skulle have selv, ikke? Det er sådan et luksusord at hele, men det skal det jo. Og så, så, så skal man bare med at dramme, og det sker altid hele tiden. Og sådan jeg prøvet af, ikke sådan. Det, det, det er bare, det det. jeg vil til at man underviser sådan, i stedet for kun at undervise i computerteknologi, Altså undervise i hvad, alle de her processer, med hvad det gør for folk, altså. Og så altså, jeg hvis det også ting, der er alle de her ting her med, alle de her projekter, man nedlægger de sociale medier, så det er absolut ikke nogle dårlige ting. Ikke, ikke hvis, man, hvis man ikke, har man, ikke interesse, så respekt 100 ikke? Men, men der, der er bare de her onde her. Og det, det kan du ikke vide. Og det er første minut, at der er mange mennesker, der der op på dem. Hvad der sker. Tror, at der er mange mennesker, hvor der er op for dem. Og det er bare... Øh, så ved vi, hvordan håndterer vi det her chok her. Fordi kan man snakke sammen, vil man, blevet man blive taget alvorligt. Og hvordan vil man egentlig gøre for at kompensere for alt det her, er også? Hvis man har ansvaret, for eksempel som stat eller politiker eller sådan noget. Hvordan vil man så egentlig gøre for at kompensere? Kan man det? Altså, hvordan, hvad har man faktisk Så fordi folk har taget, og folk har jo har haft meget, meget enorme menneskelige og omkostninger, også økonomiske for folk, ikke? Og de er blevet uvenner med deres familier, de har, folk har mistet jobs og alle mulige ting, ikke? Så hvad, hvad har man egentlig så tænkt sig nu? Altså, man kan jo ikke bare sidde og tænke, at det var det, altså. Så var det, så det jo så koste endnu flere penge og kræfter og sådan noget, at få samlet folk op om, for, for, folk op om det her, ikke også? Og det var du kunne ikke engang advare, og du advare, hvis man advarer folk mod, mod noget, så lad være med at gøre det. Altså, så de fleste mennesker, jeg, jeg, kender, hvad jeg anser som normalt, det er, så vil du gerne have at vide, hvad det går ud på. Hvorfor advarer du? Og hvad er det, jeg skal være opmærksom på? Hvordan skal jeg passe på mig selv? Og hvad kan der ske, hvis det er? Hvad er det for nogle valg, jeg skal træffe? Hvad, hvad, konsekvenser er det, hvis jeg gør sådan og sådan, og det er der ingen, der har sagt? Du er bare, altså, fordi, hvis for eksempel i en mand siger, lad være med at gå derhen, eller lad være med at gøre sådan og sådan, og når du så spørger mig for, så siger Raaah! og så flipper han helt ud. Sådan, oh, nej, hvad, siger hvad, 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 altså, hvad, er det, du, du, der er et eller andet der, du eksploderer simpelthen hver gang, vi har med det her at gøre, eller andet, men du får ikke nogen forklaring her, det er, det er meget alvorligt. Ikke? Men der bliver jeg ikke sagt noget som helst. Det er ikke ret. Bestemt ikke. Hold da, hvad jeg brokker mig. Jamen, jeg gør det Det her skal løses, fordi der er mange, der har oplevet det her ting, tror jeg. Det er jo det, som jeg, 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 jeg interesserer mig for at opklare sig her. Men der er ingen til at hjælpe dig. Du bliver ikke hørt hverken det ene eller det andet sted. om Det er myndighed, vi ligesom det, hvem det er du bliver ikke hørt. Og det tror jeg ikke engang, det er kun af mig, tror, det er noget, det har sat i værk. Så kan man altså sige, at man ikke ved, hvad man snakker om.